igen. Nu vil jeg vise jer den sidste ting. Hvor skal jeg nu? Det her er en tand. En slagtand. Den kan gøre alle. Eller ikke alle. Den er meget sjov. Det er næsten som en snortop. Lige prøv at se bagpå. Det er også ligesom en snortop. Sådan så. Men vil jeg hilse på den igen, så synes jeg, snart. Vi ses snart igen. Hej hej. Vel. Bedre. Altså, jeg har mange spændende ting. Jeg vender lige kæden. Hej. Nu vil jeg godt vise jer nogle af de ting, vi har i huset. Her er nogle farsbog. Kreativer. Vi har købt her med min far og farfar. Ja, så har vi så en stol. Jeg har lige spist måned. Så her. Til mit fødder. Godt.